alle, kan man sige, har et eller andet sted brug for hjælp, men altså, jeg kan godt tænke mig at hjælpe ved SPA, fordi jeg synes, at når man ser dyr, der lider og sådan nogle ting, det er virkelig hårdt, synes jeg. Og ja, så synes jeg selv, at jeg er lidt af et dyremenneske, så derfor. Jamen, det er jo fordi, det er jo faktisk en win-win situation, kan man sige. Man kan få billige varer, billigere end normalt forhåbentlig, og samtidig med, jamen, så ryger der en del af pengene videre til nogle hjælpeorganisationer, så ja, det kan jeg ikke se, hvorfor man ikke skulle.